So back to what I was saying. Could be us. Could be us. Okay, klokken den er 20 minutter i 5 her nu, og jeg er lige stået op. Og nu skal jeg tage tøj på og gøre mig klar, så vi skal mødes på skolen her 5:15. Ja. Så nu er vi i sådan et Tyskland-agtigt, og Line hun sætter herovre. Ja, jeg ved ikke hvor vi er. Vi har lige holdt en på tankstationen og købt noget at spise. Vi har spist det, så svært. Ja. Hvor lang tid er der til, at vi skal i Berlin? Vi skal være der cirka ved en 3-4 tider eller sådan noget. Ja, og klokken den er snart 11. Og klokken den er 11. Nej, det er den ikke. Kvarter 11. Så vi har stadig lang vej nu. Vi er ankommet til hotellet, og klokken den er sådan 10 minutter over 3. Og vi er her, og det tog mega lang tid. Nu er vi her. Så ja, jeg står her med Sofie. Ja. Som også var med i en af vores videoer. Og Line, hun er lige indenfor. Så ja. Det er lidt pinligt, fordi det står lige for. Ja, vi har langt om længe fundet et sted at spise. Vi har valgt at tage på Burger King, fordi vi vidste ikke rigtig lige, hvor vi skulle være. Og jeg får 2 hamburger og en lille sodavand. Yes. Jeg får mad. Jeg tror ikke rigtig, vi skal lave andet i dag, end at købe noget til hotellet. Der er et donut shop her, så den skal vi lige kigge lidt i. Og så skal vi tilbage på vores vandrehjem, et eller andet. Ja, og så skal vi bare hygge. Ja. Vi sover på værelse sammen med 3 andre. Den der dims, der sidder herovre. Ja. Ja. Og så 2 andre. Ja. Kvart over 8, klokken er 8, ikke? Næsten 8. Næsten 8. Klokken kvart over 8, der skal vi mødes her ved Alexandras plads. Den der. Sammen med resten af vores klasse. Det var mega. Ja, så skal vi tilbage på hotellet, og mig og Sofie har købt donuts. Yes. Så vi skal tilbage og hygge på hotellet. Jeg ved ikke, om vi lige skal, købe noget vand eller sådan noget. Ikke lige gøre det. Jeg ved det. Nå, det finder vi ud af. Ja. Vi er sådan lige kommet hjem fra byen af. Og nu runder vi bare den her vlog af fra i dag, og så starter vi på den i morgen. Ja. Så hej. Back to what I was saying. Could be us. Could be us. I dag så vi er lige vågnet, og vi skal måske sådan se byen lidt mere an. Line. Hallo. Jeg var lige ved at lægge make-up. Og nu skal vi have morgenmad, så ja. Jeg er neutral. Line hun er bare sådan. Jeg lægger neutral make-up, Ronja. Ja, okay. Vil du se? Man kan sgu ikke holde den sådan her. Nå. Det kan du sgu da. Det kan du da se, du kan. Ja. Færdig. Okay. Og jeg så har godt hår. Ja, Ronja hun har været bad i morges. Og dit hår dufter godt. Godt, vi sidder så i bussen igen, hvor vi skal ud på sådan sådan en videobus-tur. Og så det her er vores dejlige hotel også. Yes. Jeg håber, I kunne se det, for jeg kunne ikke se det. Så vi skal på filmbus-tur nu, og så skal vi vist ud og shoppe senere. Og det er Ronja? Ja. I bought like Tracy McGrady. Girl said she the thing. She gotta say please. Say please. And I know they really wish we would ball till we fall on the big bad
har du lige set, Ronja? Lige nu må lige være gået ind i 2 mega flotte fyre. De var mega pæne. Jeg har aldrig set nogen pænere end dem 2. Okay, det har jeg faktisk. Nej, det har jeg også. Ham der, ham der. Wait till I get the buzz off this drug. Damn girl, you way too fine for a local club. Killing someone's vibe should be a fucking crime. Wasting someone's time should be so back to what I was saying. Hej! Vi er her. Nu er vi i Riddersport Museum. Nej, der står butikken. Står der her, hvordan chokolade bliver lavet. Det er rigtig, rigtig spændende. Og så kan du kan se film et eller andet. Ja, hvordan? Drugs. Ja. Og tage nogle vildt underlige billeder med sådan, øj, fuck, jeg har et hår på min arm. Og sådan noget. Og så, ja. Og så kan du så købe Rittersport og andre Rittersports produkter, Ja, men jeg tror også, vi skal nedenunder. Så, yes. This could be us, we should play it. Could be us. Could be us. Say please. Could be us. Say please. Could be us. Oh my god, vi er på vej hjem til hotellet, og i aften skal vi ud af byen og shoppe. Ja, så nu skal vi lige hjem og slappe af hurtigt på Og hotellet have lidt. make-up på. Ja, og Ronja skal have makeup på. Og skifte sko og andre ting. Så Ja, det skal vi have købt i Mac. Vi vlogger nede i byen, og Ja. Spin the bottle. Spin the fucking bottle. If you the reason why it's empty, baby, spin the bottle. Truth is there, no, you don't want no problem. Hej, okay, vi har lige været i Calvin Klein og Starbucks, og så for første gang har vi købt noget i Starbucks. Vi har aldrig været der før. nej. Og yes, vi har valgt noget varm kakao, og det bliver fucking lækkert. Okay, og i Calvin Klein, der købte jeg noget. Ja, Ronja har købt noget i Calvin Klein. Hun har købt en ny BH. Så det er fedt. Og her om en halv time cirka, så skal vi op i TV-tårnet, som er her i Berlin et eller andet. Ja. Og jeg tør virkelig ikke. Men ja. Den er fucking meget. Okay, hej. Vi er Primark nu her, ikke? Og hvad? Hvor er Ronja? Yes, vi er lige ved at købe tøj. Så vi kører med elevator. Yes. Vi kører med elevator. Så okay, vi går op ad rulletrappen nu her. Okay, nej, vi tager ikke elevator. Jeg kan ikke lide elevator. Okay, vi kan ikke finde rundt i Primark nu. Downtown we let it go. Sunset high and our bodies low. Blood rush in a hazy glow. My hands, your bones. No soul, we break the scene. One step deep. Hej. I dag er det onsdag, og vi har lige spist morgenmad. Og undskyld, fordi vi ikke sluttede vloggen af i går, fordi at vi var meget trætte. Og nu har vi bare spist morgenmad. Og fået tøj på. Jeg tænkte lige, at jeg ville bare lige vlogge den her. Så yes. As you fall to me, hot clap, we skip a beat. Count one. Hej. Det er noget tid siden, og ja, Vi går er ind på i en museum. bygning. Vi skal ind i, hvad den hedder, museum er det. History of Berlin. Det står jo for lige. Nå, Ja, men Tæt det på. er hyggeligt. close enough. Ja. Eller
det er kedeligt. Vi har lige været nede i bunkeren, og så skal vi så... Ind og... Hej, vi vlogger. Og så nu skal vi så bare gå rundt herinde. Og få os selv. One, two, three, and don't you stop the music, get into it, won't you dance with me? Find a place and lose it, you can do it, won't you dance with me? Move your feet and feel it, in the space between. You gotta give yourself a moment, let your body be. Downtown we let it go, sunset high and our bodies low. Blood rush in a hazy glow, my hands, your bones. Loose up, we break the scene. One step deep as you fall to me. Hot clap, we skip a beat. Count 1, 2, 3. Don't you stop the music, get into it, won't you dance with me? Find a place and lose it, you can do it, won't you dance with me? Move your feet and feel it, in the space between. You gotta give us. Det er mega fedt, og lige nu står derovre. Der er balleriner meget. Fed bil. Den skal nok. Au, min finger! Skal jeg gøre det? Berliner mor. Og det er fedt. A moment, let your body be. Young man, I'll never know as we get down in the road below. Hej! Nu er vi ude at spise, og Vi er på Eldorado. Et Eldorado, eller andet steakhouse-agtigt. og det er sådan en mega lækker sted. Ja. Hvad skal vi have spist, Rania? Vi skal have Schnitzel. og Pomfritter og ketchup og sådan ketchup. noget. Ja. Og så skal vi have 2 Fanta, skal mig og Sofie have. Og så skulle du have en Coca-Cola. Ja. Og så bagefter så skal vi ud og shoppe. Og der er DM lige derovre, så der med altså godt. DM. Vi har været i DM. Jeg vil godt ind. Nej, vi vil hellere i Rossmann. Okay. Kig i kameraet, det ser så fjern ud. Film. Så det er fedt. Og det er et mega fint sted. Jeg faldt meget for det der røde. Jeg har virkelig lyst til at drikke noget af min kul. Det der sprøjt. Det må du ikke. Hallo. Okay. Vi er på Starbucks igen i dag, og jeg har fået sådan en her, jeg har aldrig fået det. Højere op. Og Nål. ja. Ja, og jeg har slet ikke smagt den endnu, så... Og jeg får en Sprite. Og den er god. Prøv lige smag. Den er sådan en hindbær til et eller andet. In an overflow, my hands, your bones. Why are you? Vi er faktisk på vej ud til TV-tårnet nu, fordi at vi skal mødes med vores klasse, hvor vi skal op i det her nu. Og det glæder vi os ikke til. Ja, så vi er på vej ud til det der lorte tv-tårn. Ej, rigtig flotte tv-tårn. Der er ham der manden fra i går, så vi drejer lige af. Vi drejer lige. Nej, han er sgu da ikke. Fint. Okay. Ej, Ja. vi går derop. Det var den der vej, hvor vi tog i går. Nå ja, okay. Ja, så tager vi over til det der. Og så skal vi spise hele klassen sammen i dag. Og det er fedt. Ude på en restaurant, vores lærer har bestemt. Så det bliver hyggeligt. Det er godt. Ja. Nå. Se jer. Okay, hej. Nu har vi både været på Starbucks og i Primark. Ja, klokken den er... Hvad er den? Snart 9. Ja, 9-tiden. Og vi har lige købt donuts. Sådan, yeah. Og nu skal vi bare tilbage På vores hostel. Det er faktisk ikke et hotel, det er et hostel. Jamen, vi siger hotel. Ja. Og så... ja, så skal vi egentlig ikke rigtig lave noget. Nej, og så i morgen, der skal vi hjem klokken lort om morgenen. Ej, så slemt er det heller ikke. Det er 9-tiden, tror jeg faktisk. Du er ikke med i billedet, for helvede. Okay. Okay. Men ja. Men vi vil egentlig bare slutte den her blog af. Vi skal på vej hjem nu. Det hedder det slet ikke. Det lød mega åndssvagt. Ja. Og Nå, vi er ude for Ja. hotellet. Så nu vil vi bare slutte vloggen af. Yes. Woo! Fuck! Så... Ja!